Halløj, og velkommen til... Vanille. Halløj, og velkommen til... Jeg synes, den musik, det er lidt bedre. Jeg spiller simpelthen noget crazy i dag sammen med Isco, og vi spiller et horror map. Jeg havde fundet et først, som jeg syntes så meget spændende ud. Det fandt jeg så ud af, dengang vi var gået ind i det, det var et solo map. Så det kan være, at jeg spiller det et andet gang. Måske, hvis det er noget, I gerne vil se. Jeg ved det ikke. Så vi fandt andet horror map, som man godt kunne være to i. Og det var sådan lidt... Altså, det er jo ikke sådan noget horror, som man forbinder med alle mulige andre gyserspil. Fordi jeg er ikke stor fan af gyserspil. Jeg har aldrig spillet det så meget. Jeg kan godt lide at se folk spille dem. Hvis jeg kan sidde lige så stille og have skruet lavt noget på min lyd og sådan ting. Så kan jeg godt. Men ja, det var lidt anderledes at prøve. Og så, altså det er jo ikke sådan, ja som sagt, scary, fordi det er Fortnite. Men alligevel, jeg fik et par choks, altså sådan jumpscares var der. Hvor man lige pludselig blev teleportet, og så, ja. Ja, det var creepy. Men også meget sjovt at prøve, det er noget anderledes, det er nogen, altså man prøvede før, altså nogle escapes maps i Fortnite. Så ja, det var grinende nok. Også lidt grænseoverskridende på en eller anden måde. Og så er der nogen, der vil sige, det er overhovedet ikke slemt. Det er det heller ikke, det er bare mig, der er rigtig, rigtig dårligt til sådan noget gyser. Men nu prøvede jeg det. Og så, ja, så må I se, om det er noget, I kan lide. Og igen, jeg skal lige advare, bare for en sikkerheds skyld. Der er et par få jumpscares. Det er ikke sådan noget, at der er helt syge hovedting, der sker her og der. Og folk, der dør og sådan noget ting. Det, man bliver teleportet, og så kommer der nogle høje lyde en gang imellem. Og så får jeg et chok. Og det kan også være, at I gør det, I don't know. Men udover det, så er det ikke så slemt. Bare det sådan, ikke sådan, eller alle burde kunne se det, uden at sker noget. Så er det en lille advarsel alligevel, at som, hvis man overhovedet ikke kan lide det, så lad være med at se. Ja. Men i hvert fald, det spiller sammen med Isco, og ja, det var faktisk ret hyggeligt, og creepy, og alt muligt andet. Så det får jeg nogle clips af her. Ja, helt slet ikke snak. Får jeg nogle clips af her. Altså, jeg har aldrig spillet horror games før. Men nu, ja. Der er sådan en map creator, jeg har spillet nogle maps med før. Han lavede et horror map. Så det vil jeg gerne prøve. Okay. Og så håber jeg bare, at jeg ikke bliver bange og skriger som en lille pige og sådan noget ting, fordi... Ja. Det håber jeg lidt, du gør. Det kunne være lidt sjovt, men samtidig... Jeg har ikke lyst til det. Så hvis vi håber lige, at mappet er sødt ved mig, og det ikke er sådan vanvittigt farligt. Det leder om det her. Hvor fanden er maps henne, det herovre? Det er Floris lave. Ja, vi ser lige, om det virker. Ret creepy. Jeg kan ikke se mit eget ansigt lige nu, ikke? Men... Nej, det er ret creepy, så det skal du nok være rimelig glad for. Ja, jeg kunne se håret. Det ser også lidt mærkeligt ud. Så er der bare et hjerte på ryggen. Det er fordi, det passede til det andet lyshåret, der var på. Jeg havde ikke lige noget Halloween-backbling, der var pænt, synes jeg. Det blev et hjerte. Og jeg kan til at gå ind, tror jeg. Ja, men den er også... Den var... Den, du røg ind i den lå der. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Hej, kunde. Nej, men kan man ikke godt... No additional players can spawn. Hvorfor fanden er der så mange spawnspads? Okay. Så finder vi et andet. Der står... Det står der ikke. Det står ikke noget om, nej. Det står bare, at... Use epic settings and have your music on max. Max? Oh shit, okay. Jeg har taget den på 50%. Jeg vil også godt kunne høre noget. Åh, jeg har på 7%. Ja, men jeg havde den også på 6. Ej, det... Altså, kan man jo køre en skid. Vi tager den på 40. Så kan jeg høre lidt. Skal jeg skrue min... Jeg har bare alle mine settings på medium. Skal jeg skrue dem op også? Det må du selv om. Jeg har ikke shadows på high. Det kan godt være, at jeg lige skulle prøve det. Hvordan sådan er det ændret det her? Det her. Okay, det er nogle creepy musik faktisk. Det går... Det er fint op med 40%. Er du klar? Ja. Okay, så starter vi. Og så håber vi lige på, at vi begge to spawner. Ja, det gør vi. Skide godt. Okay, hvad står her? Jeg er på et tog, en undergrundstation, og det er crashet. Og så er jeg sådan en spøgelses... Haunted... Hjemsøgt, ikke det hedder. Subway, er det ikke bare sådan en metrostation? En undergrundstation? Det er det. Og så skal vi finde ud. Jeg ved ikke, om det er en station, eller om det er bare sådan... Bare en undergrund. Ja. Vi skal finde ud i hvert fald. Og vi skal... Den her vej, eller hvad? Off! Oh my god, jeg fik et chok, jeg er nødt til. Åh nej, jeg fortryder. Jeg tror, jeg har fundet vejen. Okay, oh my. Jeg går inden hernede, og så hopper op. Er det ikke der? Jeg skal hoppe op der. Okay. Okay, så her er det, tror jeg. Nej. Jeg fik. Jeg fik et kæmpe chok.
Okay, er det den samme jumpscare der her? Jeg kigger lige. Er det den samme? Okay. Wait, man har en flashlight. Åh, mit... Okay, ja. Oh my god, den var der igen. Man kunne ikke gå igennem der. Okay, så man kan ikke gå for shocks i Fortnite. Det er godt, good to know. Man kunne ikke gå igennem herover heller. Der fik man den også. Okay. Hvor skal den her vej? Skal vi det? Nå, det kunne faktisk godt være, at vi skulle det. Det kan jeg godt se. Oh my god. Okay, jeg er ikke regnet med at få chok så hurtigt. Holy shit, mand. Man skulle ikke den vej, eller hvad? Man skulle i hvert fald ikke forbi den der papkast, der stod dernede. Hvordan får du flashlight til at være tændt? Venstre klik. Hvis du løber forbi den der, så dør du. Ja, okay. Okay, den... Ja, når man er forberedt på den, så er det ikke så skidt. Men det er, når det bare kommer ud det blå. Okay, hvad fanden skal man så? Den her vej, kan man komme herind? Fucking hell. Ja, måske kom... Næh... Jeg sidder lidt fast her. Eller hvad? Næh, jo, jeg ved ikke... Der... Det var her, jeg prøvede alt først, var det ikke? Jo, okay. Hvor nok. Jeg har prøvet det andet, kunne man heller ikke. Hvad slag er den her vel? Okay. Og det er bare det der med music. Altså, ja, det ligner lidt, man skal den her vej. Den måde det... Ja, men jeg forstår bare ikke, der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Og hvis jeg løber forbi den her kasse hernede, så dør jeg bare. Ja. Men der er et eller andet, Nej. Hey, wait. Jeg har fundet vejen, tror jeg. Ja, jeg har fundet vejen, jeg har fundet vejen. Kom her. Hvis jeg bare kunne ramme, så kunne det være skide godt. Hvis jeg bliver teleportet nu, så bliver jeg super. Ja, okay, du får den first try efter jeg har strugglet. Skide godt. Okay. Ja. Yeah. Okay, det var en... Okay. Der er de der creepy nogen der. Okay. Nummer 2. Altså, det åbent lys ville være godt... Man skal ikke hoppe. Nej, okay. Hvad kunne du gå igennem her? Altså, den havde jeg lige set komme, den der, at det ville få åbent lys, at man bare skulle derind. Jamen, hvis vi ikke må hoppe, så skal vi nå derover. Kan man komme? Ja. Ikke teleporter sådan, vel? Var det... Jeg tror måske, du... Jeg stoler ikke på det med, vi nu. Shit, så er der flere veje. Alle vil jamen altid gå til højre i en labyrint. Så går jeg til venstre. Det var ikke venstre. Det var højre. Okay. Okay, det er en creepy lyd, det der. Hvorfor er det så creepy lyd i Fortnite? Hvad er det for noget, det her? Man må stadig ikke hoppe. Okay, overhovedet ikke. Der er en lås der. Så ryger man. Her må man ikke hoppe, eller hvad? Nej, okay. Jeg ved ikke, hvorfor vil man prøve. Jeg bare kan være sikker, og så... Ja. Kan der slet ikke noget med døde på med? Nej. Jeg spawn... Hvorfor spawner du ude? Wow. Hvis jeg lige går igennem her, ikke? What is this? Og håber på det bedste, ikke? Ja. Så kan det være, at jeg kommer ud til dig. Ja. Hvis du bruger ned den anden ende, jeg tror det. Nej. Nej. Og hvor er det, jeg spawn pointer i, når det er her? Ned til den næste, vil bare løbe ned den anden ende. Det er jo lidt træls, hvis jeg ikke lige på net respawn. Så spawn mig lige derude, tak. Eller derinde. Der er den der. Bare løb, okay. Der er blod og alt muligt her også. Okay, det der... Hvorfor skulle spawn derude? Nej, fordi vi er jo her nu. Jeg ved det ikke. Det er godt, men... Altså, jeg skulle bare løbe igennem den der ting, og så... Yeah. Ja, okay. Det der grin, der var lige før, det kan jeg ikke lide. Skal man følge blodet, tror jeg? Min mus sidder fast i eller andet. Det lyder i hvert fald skræmmende. Den sidder fast i min... Hvad fanden den sidder fast i? Jeg kunne lige... Sådan. Holy shit! Den har... Okay! Hvad så, hvis den ikke ser en? Den spotter bare en, så det... Okay. Men døde du også, fordi jeg døde, eller hvad? Nej. Okay, du også. Okay. Jeg gik op i den over til venstre, der døde mig, fandme var den der døde. Ja, okay. Den døde også, den jeg tog. AC door, den er låst. Okay. Så det er, hvis den kan se en, eller hvad? Jamen, kan den se en helt derhenne?
Jeg er også en knæ i hinanden. Oh my fucking god. Men det er her, man skal klare den. Er det? Okay. Ja. Hvad gør du? Eller hvad? Der hvor du så kom lige til at tage et skridt for langt, der er der sådan en åbning. Nå, okay. Jeg skulle have lys på den der, det skulle jeg måske ikke gjort. Forhen. Ja. Nå, okay. Okay, det var det ikke. Okay. jeg prøver lige at den... Der spotter han også en. Okay. Jeg har samlet en af de der cans op. Ah, tror man kan... Tror den skyder efter dem først. Hvordan? Nå, man kan gå her. Ah, snig. Tror du, jeg kaster en can derhen, den sådan nakker den? Nå. Hvad hvis jeg kaster den på den? Jeg har smadret den. Skidegodt. Hvad, kan man også smadre den her? Nej, det kan man ikke. Okay. Okay, godt lad. Okay, så kan man komme forbi. Der er en smile, eller? Smile? Et øje. En smile? Nå, nej. Det er... Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Kan man så snakke over vej nu? Nej, skal man ind? Altså nok ind i bilen, så? Nej. Men igen, bil, det er vel tog, det her. Hvad fanden skal man? Skal vi... Wait, bliver vi teleporter nu? Vi er nu stadig godt. Jo, vi skifter perron. Okay. Oh. Det lader jeg ikke mærke. What? Okay. Oh my god, yes. Okay, det er altid noget, at det er den samme jumpscare hver gang. Så man er sådan... Ja, for jeg ved, hvorfor. Okay, så man skal over... Prøv lige at se det her på kurven. Holy shit. Jeg faldt ned. Ah, okay. Man så... Er der noget? Nej, det... Nej. Hvor der er sådan en, man kan åbne der? Ja, det kan man ikke engang, men... Så er sådan en vent? Ja, nå, ja, det, ja. Nå, kan man... Nå, det kan man også godt. Den er låst. Okay. Det er godt, man skal finde et eller andet til at åbne den måde. Ah, kan man... Du dør sikkert bare det der. Ja, det var for åbenlyst. Det... Ja. Og ellers kunne man bare hoppe direkte over. Man kan hoppe. Nej. Der er heller ikke hul i den her, eller sådan noget. Nej, det kan nok ikke være. Hvem er I? Ved hvor er jeg henne? Hvor er det her? Man kan kigge gennem den her væg. Nej, det kunne jeg bare lige før. Nå. Jeg kigger også lige på sporet, om der er et eller andet. Nu prøver vi at trykke på en knap på det der, men det kan også godt være, at man bare skal stå et eller andet bestemt sted for ligesom at blive teleportet. Den er altså godt nok strakt, den her bus her, som er tog. Og der glider man ned. Fordi nu er jeg her ved den her, men jeg kan ikke åbne den. Nå. Jeg er oven på den. Nej. Okay, den er ikke lige sikkert. Der er ikke et eller andet nede i skraldespanden. Det er bare en fjeder. Der er lige, jeg føler mig snydt her. Ja. Okay, jeg prøver lige at finde ud af, vi skal. Okay. Ja, den synes jeg lidt, jeg havde sådan der op, men jeg crouchede ikke. Det var bare en vej her. Nej, det var her. What? Og så... Og det er dig. Åh, fuck, jeg fik et chok. Oh. Jeg kan ikke se en skid, jo. Hvor skal man hen? Nå, fortsætter man? Nå, man kan dreje, okay. Ja, det er jo så... Åh, det er fedt. Okay, så det lignede, der var en knap derinde, gør det ikke? Kan jeg lige sætte spray her? Der kan man ikke hoppe der. Jeg tror, du skal hoppe ned og gå baglæns. I got it. Unlock vent. Jeg tror, jeg unlocked vent nu med døde og samtidig. Så det var i hvert fald en eller anden creepy lyd. Ja, det var der. Og jeg tror måske... Ja, du har åbnet. Okay, skide godt. Sådan der. Så... Hvad vej skal vi så? Vi skal nok over mod level 6. Men hvad skal vi så her? Jeg går den her vej. Er det en... Jeg fandt vejen! Jeg har ingen idé om hvordan. Ja, det er lækkert. Så ved jeg da lige, hvordan jeg gør. Ja. Yeah. Jeg gik den... Ja, yeah, det er jo så... Hvordan svarer du så ud? Du. Den her vej. Og så gik jeg... Den her vej! Du lyder ikke så sikker, synes jeg. Jo. Kom vi op her og rundt og den her vej, tror jeg det var, og rundt
den her vej. Det var ikke den her vej. Det var den her vej. Nej, det var det ikke. For... Okay, jeg kom... Okay, den her vej. Gik jeg ned ad igen. Det var den her vej, Isko. Du, det er hele tiden har sagt. Ja, lige der, det var der. Ja, det var det, jeg gik og sagde hele tiden. Hvad er det her? Okay. Okay, help. Vi skal hjælpe ham her. Hvis jeg får... Wait, what? Var det det? Jeg gik hen til bjørnen. Nå. No. Wow. Det var svært. Hvorfor sidder det? Nej. Det er overhovedet ikke creepy, det der, Isko. Hvad? Don't kill me, vel? Ej. Wait. What? No, wait, what? Hvad skete der? Jeg holdt bare på seng, og så røg ud. Ja, men jeg tror ikke, vi er klar levelet, for der er ikke et nyt nummer. Nej. Det er men... som om, at vi er blevet mindre. Nej. Jo, det er vi. Jo, vi ser ret små ud i forhold til andre ting. Det gør vi nemlig. What the fuck? Og vi sengen måske? Nej, jo, det er ikke en seng, det er en sofa. Oh my! Oh my god. Yes. Der, du skal hen i det der skabet der. Og lige på hjørnet af det, så bliver bare temperatur. Ja, skal jeg. What the fuck? Okay, det giver god mening. Checkpoint? Er der checkpoint? Har jeg fået checkpoint? Ja, jeg har fået det. Okay. Ikke den vej. Altså her står det lige, for jeg tror ikke, det er den rigtige vej. Nu er det bare gæt. Oh my fucking god! Ja, kunne jeg har fundet en bouncer, der gør, at man kommer hen til. Åh, de bevæger... Ej, I skulle ikke lide det her. Nej, ja, ja. Ja, prøv at komme ind. Åh, det er creepy. Jeg tror ikke det... Jeg har fundet en ting med trap man kan bait. Jeg er på en kirkegård. Jeg tror, jeg har fundet noget rigtigt vej. Jeg tror... Jeg kan ikke lide... Hvad fanden er det? Okay, jeg skide godt. Jeg kommer tilbage igen. Vil du med til at bait nogle kvart? Ja, det vil jeg godt. Oh my god. Hvorhen? Kom over til det her hjørne herovre. Batter ned her, og så står du lige i vejen for mig. Det er perfekt. Jeg røg over i nogle traps. Man kan ikke nå at bait dem jo. Der var sådan en væg, der stødte ud. Okay. Ja, jeg rammer ikke så godt. Åh, level 4, Isko. Kæft, du grinder herinde. Er det ikke bare muren? Oh my god, jo. Ikke bare en mur. Jamen, så går vi den her vej, Isko. Man kan ikke gå ind til dem, okay. Har du prøvet at hoppe ned i det hul der her i hjørnet? Nej. Det er et labyrint mere. Nå, jeg prøver den af mig. Jeg går med dig. Ja, der ser jeg mere. Round. Okay, det er ikke den vej. Nope. Der er også bare traps her. Okay, good to know. Jamen, så skal vi jo nok, ja. Yeah. Ja. Ja. Oh my god, åbnet. Ja, de åbnet, det gør de sig selv. Ja, det er fucking creep. Så kommer ned på en eller anden gård her. Nej, der bliver bare til. Ja, okay. Der døde jeg. Og så kommer jeg til sådan en hyggelig sted. Ja, der er, og så hvis du går ud i kanten dernede, så vil du teleportet ind til en eller anden sådan ting med en seng. En seng med en ting på. Og så dør du. Det man skal, eller? Nej, så dør du bare. Har du fundet noget? Måske. Så dør jeg lige her. Det er bounce ting, ikke? Ja. Kan man bounce lige op der? Jo, der er eller jo. Hvad er sket der nu? Åh, det dør mig bare, okay. Bounce-padden skal vi bruge til at komme op. Der. Det kan være, at man så skal gøre et eller andet, igen tryk på et eller andet, sådan at bounce-padden den drejer sig lidt, så man bliver skudt op i stedet for til siden.
Jeg gider ikke noget af det mærkelige. Nej, jeg kan godt forstå det. Jeg bryder mig heller ikke om det. Vi har en lille zombie walk, Kasper. Åh, shit. Okay, der kommer allerede for langt ud der. Der er heller ikke en den. Jamen, den her rum der. Nej. Og det er, der er heller ikke noget, det hentyder til. Hvad man ligesom skulle ellers. Kan man lige aktivere igen der? Tak. Nej. De ligner så. Ja. En anden alle sammen. Jeg vil lige se, hvad vej de sådan går. Om de går herned, eller om de går et eller andet op i et andet rum. Bare lige sådan. Han hopper på nogle malerier i starten. Jeg ved ikke, om han gør han andet, så. Eller se bare en af. Åh, det kan man gøre, men hvad pågår du det? Det ved jeg ikke ligesom om. Okay, han kommer helt slet ikke over i det her rum. Jeg ser, han hopper på nogle malerier i starten, men jeg så ikke, hvad han gjorde ud over det. Så det, man skal gå og bare gøre et eller andet i startrummet, men hvad præcis, det ved jeg ikke. Jeg hopper på nogle malerier. Oh. Hvorfor er maleriet her tykker? Nå, det er bare fedt ind i mig. Det går, man bare skal. Ah, der er sådan en lille ting her. Ja da, hvad gør den? Ja. Nå! Ja, der er en pause, ja. Så, okay. Og så skal vi finde vej igen, eller hvad? Nej, okay. Kommer direkte ned. Til level 9. Jeg ved ikke engang, mange levels der. Ja, det er ikke mindre creepy af det her. Der er okay. Der er død. Ja, det er der. Der er død. Der var nogle, altså nogle kasser. Ja, men noget grønt. Ja. Men så. Men hvordan skal jeg gå til højre? What? Jeg kom der længere, den der. What? Hvad fik jeg hoppet? Det er okay, ligesom når vi. Okay, prøv at pistolen på spawnpaddet. Ja. Hvis jeg dør, dør du så også. Nej, okay. Det er fordi, de kan se os. Hvem? Nogle af de der tingster. Hvorhenne? Det ved jeg ikke, jeg så bare den der beam der. Og der står en der. Hvis du kommer herover og kigger. Der står der en lige der. Ah. Så for eksempel, du kan se den her indenfor. Så han kan. Nå, så når jeg går herover for at tage de kasser, så kan han se mig. Ah, makes sense. Kan jeg tage den herfra? Kan vi crouch her? Nej, det kunne du ikke. Okay. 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 Så skal vi have fundet et eller andet, der. Jeg er ikke dåserne fra sidst, vel? Det er meget stadig. Ej, det jeg tænker, det er nok snud, jeg skal bruge dem igen, tror du ikke? Jeg tror, vi skal finde noget andet. Jeg tror ikke, at han smadrer. Begge to inde på området. Og han ser, den ene her, så dør begge to. Tror jeg. Og jeg kan godt. Jo, jeg har fået cardboard. Nå, fik du den? Okay, nice. Ja, man skal også. Så vent, hvad kan vi gøre? Så vi kan bare. På kast den på. Se, hvis du får den på, tag en på. Kan du tage en mere? Nej, kan du ikke. Kan man så snise? Ej, han så stadig en. Okay. Jeg tror, du skal sætte dem og så gemme dig bag dem. Nå, ja, det giver måske god mening. Det er som, de kunne ikke stå nogen steder dog. Der kan man ikke. Man kan ikke kaste den på ham, har du råd det? Nej, det har jeg ikke prøvet. Nå, men bare en svinge. Sneaky. Gæld sneaky, mand. Var det. Hvad er det? Det ved jeg ikke, jeg prøver lige at. Nej, det var det ikke. Okay, skid. Nej, wait, what? Jeg er et mørkrum. Hvor er henne? Hvad er det her? Hvad sker der? Det er fucking creepy, det der. Ja, det er det. Hvad sker der? Der kom en eller anden teddybjørn med rødglødende øjne, der bare kom tættere og tættere og tættere på en. Fuck, det er creepy. Åh, der blev du opdaget. Ja. Åh, shit, mand. What the fuck? Nej. Men det giver ikke rigtig noget. Du skal jo skal ind i midten. Der er en ventilationsskagt her. What? Wow. Så er det ikke. Er det den rigtige vej, det her? Er det her den rigtige?
Det skulle jeg. Det ser forkert ud. Hawk, det var rigtigt. Okay. Vi er færdige. Ja. Altså, det var faktisk lidt værre, end jeg havde regnet med. Altså sådan, jeg ikke regnet med, at jeg kunne få sådan rigtig chok af at spille Fortnite. Det kunne jeg godt. Du så ikke tæt i bjørnen, gjorde du? Nej. Ej, det er jeg glad for det. Ej, du er creepy. Og de der døre og... Nej, det var ikke godt. Hvorfor er det ikke blevet mindre creepy, at vi kom ud? Nej, det er ligesom... Nej, det gør det faktisk ikke. Den der forladte legeplads her, den er... Ej, den er sød ender i det mindste. Den er død, eller hvad? Oh my god. Hvad? Jeg found the secret room. Wait, hvor gik du hen i? Hvor du går op på den der til højre af de der tingester. De der, hvor der er sådan en lille slide ned. Go der. Okay. Secret room. Wait, hvad er det her? Der er en teddybjørn. Og der er en lille teddybjørn der. Er der noget? Det var jeg lige med. Nej. Okay, så får den det secret room, men hvad skal man tage her? Hej Teddy. Exit room. Man kan exit med... Det var da et mærkeligt secret room. Hvad skal vi med exit'er? Det er ikke bare sådan en... What the fuck? Oh. Ah! Held for at nakke dig! Der er ikke team damage på. What the fuck? Okay, det var lidt mærkeligt. Og jetpacks? Jetpacks. Det er secret room, det kunne godt være lidt... Sådan, det kunne godt være et helt level, synes jeg. Så fint nok, så finder man lige secret room, men ellers så... Hvor er du henne nu? Nu er du der. Du skal ikke flyve væk fra mig. Det er lige bare sådan... For let fabrik. Ja, det gør det faktisk. Nå, okay, jeg ser en færdig, det var for en lyd. Det var min jetpack, jeg kunne blive med. Ja, det var faktisk pænt creepy. Det kan godt være, det bliver det sidste horror map nogensinde, jeg spiller, tror jeg. Fordi... Jeg tænker, det der solo map, der er det... Tror du, jeg skal spille det alligevel? Det kan godt være, at det må lige på en anden dag. Det bliver ikke lige nu i hvert fald, ikke? Oh my god.